tænker nok, hvorfor jeg kom til at filme på vejen. Jeg kan mine sko. Ja, jeg har lige været på arbejde. Okay, vi kan ikke se her. McDonald's ligger lige derovre. Lige der. I kan ikke se. Jeg har lige fået fri. Jeg har været på arbejde siden kl. 12, og så er det jo fedt, når man er vildt træt og gerne vil hjem. Så finder man ud af, bussen er lige gået, så skal vente en time her, og en time, når jeg skal nå min næste bus. Så det er bare super godt. Eller, jeg kommer først hjem om 2 timer. Så tænker jeg, nu kan jeg lige så godt finde et vlog. Nu har jeg alligevel bare siddet her. Og nyder min mad. Eller, ja, min is er ved at smelte lidt. Man nok hellere til at spise. Det er fordi, vi er så hurtigt. Fordi jeg fik løn her for lidt siden. Og så har jeg været ude at shoppe. Jeg ved ikke, men jeg har været ude at shoppe. Og så, så har jeg ikke rigtig fået vist jer endnu, hvad jeg har købt. Og jeg har købt mere, end det jeg kan vise jer nu. Jeg kan bare vise jer noget af det, ikke? Og det skal jeg nok også lave en video om. Jeg har købt den her hue. Jeg ved ikke, om jeg kan høre det. Bilerne går forbi, det er det, men jeg har købt den her hue fra Casual Neckwear. Ja. Og så har jeg købt den her jakke. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se. Prøv at filme ned af mig selv. Kan I se? Den er fra New York, og den koster rigtig 600 kroner mere. Men den blevet koster 600 kroner, og den er blevet sat ned til 260. Så det er billigt. Det er dejligt. Og den er dejligt varm, og ja, og den har hætte på med pels og det der. Nu kan jeg ikke få hætte på, men der har den. Så købte jeg nye sko, også fra New York. Det var sådan, der ligner Converse, de nærmest, de ligner faktisk lidt Vans, synes jeg. Men de er også blevet fra New York, 100 kroner. Og så har jeg købt vanter. Fra Monkey, 30 kroner, det er også dejligt billigt. Undskyld. Nu taber jeg det hele. Så. Og jeg har også købt 2 par bukser og en masse trøjer og sådan. Og dem skal jeg nok vise jer. Dem har jeg bare ikke fået lavet en video om endnu. Hvad ellers? Jo. Jeg tror bare, jeg uploader på den her kanal for nu af, fordi den anden, jeg har flere subscribers og næsten 1000 views på en af mine videoer og sådan noget, men der er bare så mange, jeg kender, der ser dem, ikke? Og det kan være, det er mig, der er lidt tøset, og jeg render og siger til jer, nu skal I huske, og I skal bare gøre det, hvis jeg har lyst og sådan noget. Men ja, jeg synes, det er sådan lidt, det er lidt pinligt, at folk, jeg kender, de ser det, de laver lidt sjov med det og sådan noget, så jeg laver bare på den her kanal. I stedet for. Det kan godt være, at jeg på et tidspunkt finder ud af, at jeg hellere vil lave på den anden. Men lige nu, så tror jeg bare, det bliver sådan her. På den her sådan lidt. Jeg ved ikke, hvor mange der ser det. Jeg ved bare, at en af mine søde fans, kan jeg kalde en fan, seer, der hedder Josefine. Hun kommenterer meget på mine videoer og synes godt om dem og sådan noget. Det synes jeg er vildt fedt, fordi at, så kan jeg se, at der er nogen, der ser mine videoer og synes, det er sjovt og hygger sig med at sidde og se dem og sådan noget. Så tak, Josefine. Eller Jose, for at du gør det her. Det synes jeg er vildt fedt. Det er dig, der får mig til at fortsætte sådan. Jeg tror, hvis jeg ikke fik de der kommentarer fra dig og sådan noget, så, eller for nogen i det hele taget, så tror jeg ikke, jeg vil fortsætte med det. Så, men tak for det. Gør mig altid rigtig glad at se. Så må jeg vente. Gå tilbage til min ventetid og hellere spise min is, inden den er helt smeltet. Ja. Den er ved at være rimelig. Okay, det kan jeg så ikke se. Ja. Rød. Sådan noget milkshake. Ja. Og så har jeg købt en vand, fordi nu skulle jeg være sund. Nu har jeg sådan spiser burger og sådan noget, så må jeg hellere være sund med noget vand. Nå. Hygge jer alle sammen. Hej hej.